Hej, vi er det nye kommunikationsteam i Røde Kors Silkeborg, og i de næste par minutter vil vi fortælle jer lidt mere om, hvem vi er, og hvad kommunikationsteamet har tænkt sig at lave, så bliv lige hængende lidt længere. Yes. Jeg hedder Trine, og jeg er en del af kommunikationsteamet her i Røde Kors Silkeborg, og min prioritet er SoMe. Hej, jeg hedder Claus, og jeg er med i kommunikationsteamet, og det er jeg, fordi at jeg synes, der foregår så mange gode ting i Røde Kors Silkeborg, som jeg godt vil med til at fortælle til hele Silkeborg. Mit særlige område er nyhedsbrevet, der kommer i gang på talet. Jeg hedder Anna Grete. I kommunikationsteamet i Røde Kors Silkeborg vil jeg have særlig fokus på aktivitetsoversigter. Sammen med jer, aktivitetsledere, glæder jeg mig til at fortælle om alle de gode ting, som der er gang i her i byen. I kommunikationsteamet har vi en kommunikationsstrategi, som bestyrelsen har besluttet. Den omtaler tre ting, som vi skal. Vi skal fortælle de gode historier til alle de nuværende frivillige og medlemmer af Røde Kors Silkeborg. Vi skal også fortælle historier, som er med til at tiltrække nye frivillige til Røde Kors i Silkeborg. Og endelig så skulle vi også gerne være med til at øge indtægterne til Røde Kors. I teamet har vi lavet en kommunikationsplan som styringsværktøj for vores arbejde. Et væsentligt element i kommunikationsplanen er vores nyhedsbrev, som vi forventer at sende ud hver tredje måned. I hvert nyhedsbrev vil der være en oversigt over de spændende aktiviteter, som I sætter i gang ude omkring i områderne. Vi vil også hver gang dykke ned i en særlig aktivitet. Det kan være nørklerne, det kan være Q-net, det kan være en helt tredje aktivitet, som vi sætter særlig fokus på. Og endelig vil det også være sådan, at vi hver gang beskriver en event, som for eksempel sommerlejr eller julebingo, eller hvad der måtte være aktuelt. Som sagt, så står jeg for SoMe og nettet. SoMe, det betyder sociale medier. Det vil altså inkludere Instagram og Facebook. På Facebook slår vi diverse opslag op, og det gør vi også på Instagram, men Instagram er mere billedorienteret. Desuden så har vi en hjemmeside, der stadig er aktiv, og hvis I skal have fat i nogen fra kommunikationsteamet, så har vi en mail, og desuden så er det primært mig, der vil svare derinde. Kommunikationsteamet vil gerne skrive historierne, men vi skal have din hjælp til at blive opmærksom på, hvad der er gang i de mange aktivitetsgrupper under Røde Kors Silkeborg. Derfor vil vi kontakte dig ind imellem, og vi håber også, at du vil kontakte os. Du kan komme i kontakt med os via e-mails, og du kan finde mere på Facebook, på Instagram og på nettet.